Ich so mehr lille Bauer Piane. Ja, du willst ganz zu den Haaren. Ja, la Piane. Da hat der Apple und Mauras Fuß. Au. Komm nur gang. Und wir legen hier so ein Lied. Ja, so hat auch. Komm nur. Jetzt geh ich gleich noch, jetzt pass auf. Nein. Jeg sover. Lad mig nu sove. Nej. Lad nu far sove. Okay, jeg lader dig sove. Jeg lader dig sove i 5 minutter mere. Ikke også? 5 minutes later. Nu er der gået 5 minutter. Flødeboller og løb sammen. Hvad sker der? Nej, det er lørdag. Jeg er fri. Okay, om 1 minut. Jeg er fri om lørdag. Om 1 minut. Jeg er fri om lørdagen. Om 1 minut! Det er historien om en mand, der er tvunget ud i at lave mad til børn. Hvorfor kan de ikke selv? Hvornår lærer børnene det selv at lave mad? Jeg tager bare det. Jeg tror ikke, børnene her på husstanden nogensinde lærer det. Laura, hvad? Men Bandit, også skal tidlig i seng. Nej, for jeg skal hjem til min mor klokken 3. Jeg er ligeglad. Jeg skal nok sørge for, at du kommer i seng klokken 6 på en lørdag, og sådan er det. Filmer du nu igen? Vi er jo ikke klar til madlavningsvideoen, vel? Det skulle jeg jo ikke sige. Kan du prøve det så? Der var en gang en Laura. Hun havde fødselsdag. Og så blev hun 4 år gammel. Ja, var det... Du, drama i historien. Men Laura og de kølige æble, de løb. Men ingen steder kunne de finde hen til musens bo. Derfor musen boede. Det var der, dronningen havde gemt sin tiara. Og så levede de fældig lykkeligt til deres dages ende. Velkommen til Laura og Rasmus' madlavningsvideo. Vi skal have frokost, det er noget... Fraklip. Nej. Vi skal have frokost, og det er Laura, som har bestemt menuen i dag. Vi lægger ud med en lille rugbrød. Det kan være, vi skal herover sætte pinder. En rugbrødsmad. Ikke noget på endnu. En lille skive smør måske. Og noget pølse. Hvis man skal spice den lidt op. Det er proteinmad. Vi pumper alle sammen herhjemme og bliver store og stærke. Lidt hytteost på. Det er lækkert, må man luffe. Hvad er hytteost? Det smager lige om lidt. Og så æggene, de står og koger her lige ved siden af. Det kan være, at vi lige skal... Hvad? Far! For helvede. Sådan skal man ikke gøre. Alt for søren, altså. Far! Så. Det kan grueligt gå galt. Kan vide, hvordan robrød smager? Hvordan robrød smager, når der er vand over det hele? Det kunne godt være, at vi lige skulle riste dem lidt i risteren nu. Sådan kan det gå. Pause tilbage. En lille upser. Sådan kan det gå. Jeg har en brødrester her, fordi nu bliver vi nødt til nu, når vandet er blevet vådt, så det er meget, så det er rigtig åndssvagt, Rasmus. Så trykker man lige ned der, ja, så bliver det ristet varme dernede. Okay, Google. Æggene, de er lige ved, der er gang i kogeriet, så man skal lige sige, hvis man kommer ind her. Fordi når det er sådan lige den der størrelse æg, så skal de... Okay, Google. Sæt alarmen til om 5 minutter. Fint. Alarmen er nu sat til at ringe klokken 12:57. Hun har sagt 15 minutter. Det er noget lort. Så bliver æggene ikke særlig god. Sæt alarmen til om 5 minutter. Det skal virke første gang. Okay. Alarmen er nu sat til at ringe klokken 12:48. Så er vi gang. Sådan. Så kører vi. De der, de er lige i gang der. Ja. Vi skal have æbler. Så får du tag på det. Ja, det vil vi ikke. Så skærer man det lige ud her. Ja, det er rigtig fint. Kniven, den er flot. Det er rigtig, en brødkniv, det siger vi ikke højt, fordi de andre lige er topvask. Så skærer jeg den lige ud der. Over på en tallerken her, som I ikke kan se. Det var til en, der er. Og så et andet barn der. Jeg har jo mange børn jo, vi har... Jeg kan lige se.
Jamen, det er også dernede, vi skal kigge på. Vi er tre børn. Vi er tre børn, fire hunde, to katte og en papegøje, ikke? Nej. Der sidder tre mænd på en tømmerflåde. Den ene falder i vandet, og den anden skulle så længe. Hvor mange er der så tilbage? Tænk over det. Jeg forstår den ikke helt. Der er kun én, ikke? Fordi der var lidt tre, den anden så længe. Nå, men vi er stadigvæk i gang her. Det kører bare, mand. De der brød, de bliver lige ristet, det kan børnene godt lide. Eller det bliver nødt til nu, når der er kommet vand på hele lunden. Så det vi gør nu, det er... Jeg kan ikke gøre ristet mega meget. Jeg elsker ristet brød. Jo. Så... Vi klipper over, til vi kommer lidt længere ind i processen. Vi er fuldstændig stadig i fuld gang her. Man skal også bruge knive, det skal man. Og glas. Og så er der en lille dessert. Det må man gerne. Det er Laura, der har ønsket i dag. Ja! Der er det godt med noget fuldkornskækbrød. Det er ro. Der er masser af kornsfiber. Proteiner i igen. Så gør det ikke så meget med lidt sukker også, vel? Hvis man bare lige har lidt, så er det okay. Siger det ikke til nogen, vel? Siger det ikke til de voksne? Heller ikke. Vandet skal væk der, ikke? Det er fint. Det sætter du. Kan du ikke sætte det over på bordet? Jo. Laura, hun pynter bord herovre. Sidder lige i skabet. Ligesom altid. Og drengene, de lever bare i luksus, ikke? Fordi mig og Laura, vi laver de her ting. Ja. Men det er også... Det er dejligt. Med luksus en gang imellem. Det er dejligt. All inclusive, ikke? Som man siger. Det var det, vi havde, da vi var på Corfu. Den video kan I jo altid gå ind og se, hvordan vi hygger. Det er hyggede. Bare fordi, den ligger på hjørnet. Det er Laura, der gør det, så. Men jeg ved ikke, hvordan jeg gør. Så kommer der nok ikke et link op i hjørnet til Corfu. Vil du, hvordan man gør? Ja, det gør jeg. Men jeg skal filme med det. Så. Det kan være, den har været i gang. Så er den lige gjort. Så er æggene færdige. Vi skal, uden at brænde os for meget, så tager vi det kogende vand. Og vi skal... Prøv at se effekterne. Magic. Det er magisk verden, at I ikke har mad at lave det. Nå. Jamen, så skal det jo bare hældes ud, og så skal vi have koldt vand på. Koldt vand på kartoflerne, som man siger. Koldt vand på far. Okay. Det dufter af broccoli. Far, hvad du ville sige? Koldt vand på mig. Nej, det må man ikke. Nej. Og der er et trick derude, som er rigtig godt, når man står og leger med æg. Det er... Man skal lige køre, man står lige en gang, og så ruller man. Skal vi lige have den her, ikke? Så ruller man hen over bordet. Kan I høre det? Så er de meget nemmere at bruge. Ikke? Så tager man dem af stille og roligt. Skal bare se. Det jeg har fundet ud af, det er, at hvis vandet koger for lang tid, så bliver æggene helt smadret. Det kan godt være, at de har fået det for lang tid, fordi de er lidt små, de her æg, i forhold til dem, vi plejer at spise. Så derfor kan man smadre hele ægget, når man står og piller det. Og man skal have koldt vand på med det samme. Og vi gider ikke at have det smadret, måske. Og jeg har allerede taget tallerkener. Det må vi stå ikke, når der er på bordet. Der, så... Og det er ikke nogen reklame for Nutella, den står lige som om det er reklame. Nej, ingen reklame. Vi kører ikke med reklame. Vi kører bare med os selv, ikke? Bare lige lidt på. Nå, der skete det, jeg håbede, der ikke ville ske. Ej, er det gået i stykker af? Ja, ikke, det begynder at falde lidt fra hinanden. Au. Au. Sådan der, ikke? Så er den klar. Det første æg. Om. Der. Ja, lad os lige hoppe videre. Så er det pop. Så kommer robotet op med. Og nu er det lidt så sprødt som... Som, det er ikke som, lige så sprødt tjek, som jeg får det på morgenmad. Jo, det er det. Sidder lige skabt. Og vi er fire, så vi skal jo lige have... Det er så to mere hernede. Der, ja. I den. Man kan ikke se noget andet, jeg bare står og fik. Ja, det kan lige hurtigt. Den her... Nej, jamen, der skal pølse på. Nå ja. Det er jo nogen, der skal have smør på, vel? Lidt smør på. Jeg skal have smør på. Godt. Vi fortsætter lidt i æggene her, det. Lige. Hvis man er rigtig fræk, så har man lidt pesto, man propper ovenpå også. Men nu viser jeg lige, hvordan jeg spiser min mad. Det der med at smøre forbudt, det er en dårlig idé. Det, man må gerne få smør på. Man skal bare lade med at spise alt for meget smør hele tiden, ikke? Så nu skubber vi lige til det her, ikke? Hvordan gør vi det her nu? Kan vi gøre sådan her? Bare pas på. Ja.
Smør på. Bum. Jeg kan ikke se, der er smør på. Nej, det er lige meget. Det kan jeg godt lige fornemme. Husk nøglemærket. Vent, far. Jeg kan godt finde det er mig, der gør det. Du skal bare stå og smile og se godt ud. Den der. Ja. Ja. Godt. Og det er det, jeg siger. Protein. Pesto. Bum, bum. Vi har ikke noget pesto. Det er lidt ærgerligt. Men hvis der er noget pesto, så prøver man pestoen på nu. Og så... Ja, se hvor flotte smarne her. Ja. Og så hytteost oven på pestoen. Om. Det smager altså dejligt, det gør det. Jeg har lige smagt hytteost før. Ja, det smager du nu. Det smager ikke af noget overhovedet. Det tænker jeg heller ikke, det gør. Jeg tror også, det er nogle små tallerkener i forhold til det. Ja, vi skulle nok have taget lidt større. Men jeg tager lige nogle større. Nej, nu er vi i gang. Godt så. Nutella. Den her, den er helt færdig. Den er over på bordet. Over på bordet med den, du. Så er det næste levende billede. Skal du have Nutella med? Ja, jeg tager også lige en Nutella. Godt. Den der, den var også hård, så den kan vi også godt. Ja. Men er det anden råbrød i? Ja. Yes, det er det. Men det er simpelthen... Må jeg have de sidste to med, og så kan du stå og så gøre det. Jo, så skal jeg stå og se godt ud. Jo, lad os lige... Vi hopper lige. Ja, jeg skulle bare se lækker ud, jo. Så nu er det Lauras tur. Han er lige far på bordet. Hun? Skal du hun? Jeg sagde han. Ligner jeg måske en hund? Ja, faktisk. Nå, kom så. Jamen, vi har ikke noget rugbrød. Nå, så kan du lige trykke på den hemmelige knap bagpå. Så ved I det en anden gang. Ja, der sidder jeg. Du har ikke trykket ned, jo. Din ost. Har jeg? Man trykker lige på den der, ikke? Bum, siger så. Jeg tror også, de er lige fine nok. Au. Sådan der. Nu er det meget, der skal gøre det. Jeg tager dem lige op, ikke? Jo, god idé. Han tager dem. Nu skal vi ikke bruge Nutella mere. Det har vi haft gang i. Ja. Måske lige en gang smage på de to, og så kører det bare. Så sidder jeg her og fortæller en historie om den gang, jeg fik det så et hår. Nej, det er du født. Den gang Laura blev født. Der skiftede de lige midt i, at Lauras mor var ved at føde. Ej, hvad sker der? Det er ene, der er færdig. Men de har jo været færdige. Nå, det er lige meget. Far, har du så glemt at tage dem ud? Nej, ja. Den snød jo først og sagde et kvarter. Så nu der, det så I jo før. Så det, nu er der gået meget gået et kvarter, siden jeg sagde det. Så skal der nemlig derfor. Nu, du skal fortælle den. Kom. Om hvad? Fortæl det, du lige var i gang. Ja. Laura, hun skulle fødes. Og så kom der en ny jordmor lige midt i det hele. Og hun var helt forvirret, fordi hun havde en ung dame med, som var ved at lære at blive jordmor. Jordmor, det er dem, der tager imod, når der kommer en baby ud. Ikke? Og hun vidste ikke, at Tanja, Lauras mor, var så tæt på at føde. Så det var en meget mærkelig oplevelse. Jeg vidste ikke, det var en mærkelig oplevelse. Ja, det var lidt ærgerligt, at hun ikke vidste det. Så hun stod og glodede og tænkte, hvad sker der? Er der en, der er ved at føde? Og det er de jo der på det sted. Så det var ikke så fedt at kigge på i hvert fald. Fordi de var meget forvirrede, så hun er jo ved at føde jo. Så vi skal jo hjælpe med at få babyen ud. Jeg vidste jo ikke, om der var en dreng eller pige på det tidspunkt. Og jeg gør det ikke. Jo, men jeg synes, de sagde, at de mener nok, at det blev en pige, men det kan de jo ikke sige med 100%. Men der står hun. Hun kom helt sikkert ud, og det er det, der er allervigtigst. Og man kan lige godt prøve at se, der er meget magisk. Bum. Og der står her. Kommer der ikke lige her? Nej. Love you. Altså, jeg elsker hende. Og det gør jeg jo. Sådan er det. Nu er du ved at være færdig. Nej, jeg skal lige på det her. Jeg tænker, vi måske bare skal hoppe over til der, hvor at... at vi får noget mad, fordi jeg er også sulten nu. Far, vi er jo ikke færdige. Jeg skal lige hurtigt. Hvad skal du lige hurtigt? Jeg skal lige hurtigt, det skal jeg. Så skal den over på der, ja. Godt. Skidegodt. Super, men det var... Jamen far, jeg skal lige hurtigt også lægge den anden over. Det er fint. Det var vores madlavningsvideo her. Jeg siger bare, at fra nu af, nu hører man ikke, hvad vi snakker nemlig. Så det var vores madlavningsvideo, og nu klipper vi lige over til, hvordan det ser ud, 3, når vi rent faktisk spiser. 3, 2, 1.
i luften talte. Og i luften talte. Alle tider og begge har du. Hvorfor har vi ikke nogen viskade? Kom. Det så du ikke, Jons. Jeg så på YouTube. Filmer du? Filmer du? Jamen, du skal i bad ligesom. Ej. Far, må jeg lige have åbnet? Nej, nej, nej. Det skal du ikke gøre. Der var vand over det hele. Jamen, en gang imellem går jeg. Vi er ikke på kamp med madvideoen endnu, jo.